det er jo ikke sikkert, de kommer heroppe. Nej, så kunne du gå ud med den mandag efter arbejdstid. Tak for det. Kender du det, at Lægværk ved den her ikke Ole Geer, tror jeg, han der laver biler. Han har en anden over til skolen over, der står den over, den store. Det er så ikke også. Ja, push this. De har ellers meget What's fundet en flaske til mig, der er helt lukket. Ja, okay, let's push it. Kun en trykflaske. Så har de taget den op, fordi så mente det så godt. Der er ikke nogen isolering. Nej, der er ikke nogen isolering. Der er åbenbart noget, isolerende har brugt til en eller anden fest, hvor de har pustet balloner op. Og så smider man åbenbart bare flasken ud.